Altså i dag der har vi en 4-5 kollaborative robotter kørende i vores produktion allerede. Det de gør i dag, det er, at de egentlig håndterer emner, altså flytter emner fra A til B og dispenserer pasta på nogle af vores produkter. Der er en arbejdsproces, vi kommer til at springe over, så vi kan bygge undersamling imens det står at lave det her. Jeg synes, det gør det hele meget nemmere. Vi får mere af hånden, kan man sige. Vi producerer mere også. Der var så meget trial and error i starten, hvor vi så lige skulle have fat i en tekniker, eller fat i dem, der var opladt i den, som lige skulle vise os, hvordan nulstiller vi det, hvordan kommer vi videre. Men det var meget lige til, og når vi først har fået lært, så kunne vi alle sammen gøre det. Altså først og fremmest vil jeg sige, at den største udfordring, det er, hvordan vi skal håndtere sikkerhed. Altså for eksempel, hvor går grænsen for, hvad vi kan acceptere af kollisionsfare med operatøren? Hvor hurtigt må den køre? Hvor skarpe må kanterne være på for eksempel værktøjer? Så hele den her risikovurdering, der skal foretages for at godkende en kollaborativ robot. Når vi ser på fremtiden for kollaborative robotter, så tror jeg, at vi skal have tænkt dem ind fra starten af, når vi etablerer et nyt produktionsområde. Fordi når vi går ind i et eksisterende område, som vi har i dag, så er det ret svært faktisk at få dem implementeret, i og med at den her balance mellem operatøren og maskinen skal være der. Det bedste råd, tror jeg, det er egentlig bare at prøve at kaste sig ud i det. Find ud af, hvor kompleks er det, eller hvor nemt er det, og så tag den derfra. Find en god case, hvor det giver mening at implementere en kollaborativ robot, og så kaste sig ud i det.